Nå, du fløjer. Det er denne gal. Nå, ja, velkommen, velkommen til en episode af noget Battlefield 3 Co-op. Ja, Co-op. Velkommen til en episode af Battlefield 3 Co-op. Ja, Co-op. Men ja, det er afsnit 1, afsnit 2, mission 2. Håber I kan lide det. Den helikopter. Derfor burde I godt kunne lide det. Jeg venter lige til de andre er kommet med, fordi det... Jeg kan ikke rigtig se dem herfra. Kan vi ikke vende helikopteren lidt? Jeg vil gerne se helikopterne. Helikopterne. Nu er de jo lige under os. Bare for efter dem. Flyv bagved dem. Og lad være med at flyve ind i dem. Jeg har prøvet det før. Ja, man kan godt flyve ind i dem. Ja. Skal vi se min headset ordentligt? Det er så det, Lukas laver i sin fritid. Se min headset ordentligt. Nej, nej. Flyv ind i andre helikopter. Ja. Jeg er klar til support. De lander ikke ordentligt, man må ikke aldrig lande lodret ned med en helikopter, det kan den ikke. Eller det kan den godt, men så skal man flyve meget langsomt. Luke, er du klar til beskydning? Ja, jeg er klar til at skyde andre. Jeg vil ikke beskydes. Det kommer nok. Okay, den der klokken 12 nakker jeg først. Den ned, næste. Vandtårn i vejen. Færdig. Den er nede. Godt lavet. Er der en her? Okay, den er færdig. Okay, vi laver en Wow, der er faktisk kun åbent i alt hernede i felt. Der er fire ved at score. Det vil være fireteam. Hvorfor fanden hedder det fireteam, når det kun er en... Det burde kun hedde en deling. Hey venner, så kan du skyde. Sådan her. Over for venstre. Lige foran os, Luke. Ja. Jeg skød lige på dem ved... Altså... Jeg vender igen. Jorden lige under os. Jeg ved det ikke. Fireteam, er det så sådan ligesom en gruppe? Okay, jeg tager lige noget længere... Mathias, du ved godt, at ligesom i en deling, der har man grupper, ikke? Sådan ja. Tredje deling, gruppe 1, for eksempel. Eller første gruppe. Men her der hedder det fireteam, er det så man i stedet for grupper, tænker jeg bare. Er det så måske så et squad, de her 8 mænd, og så er de delt op i to grupper. Og så hedder grupper måske fireteam på engelsk. Det kan da godt være. Det kan jo godt være. Eller så er det bare noget, hvad hedder det? Ja, det kan være, det er bare delingsnavn-agtigt. Men fireteam kan man ikke rigtig hedde. Og i virkeligheden så hedder det heller ikke alfa, bravo og så videre, der er det tal. Altså sådan deling, første deling, anden deling. Om det kunne godt være lidt for lidt forskelligt, om det er USA's logik eller om det der. Det tror jeg nu ikke, fordi at så det kan godt være, at man vil dele dem op i en rigtig operation. Klokken 12. Ja. Er det der taler om? Jo, nu er det fireteam. Jamen, jeg tror det hedder delinger. Men du ved, det er sådan ligesom at man deler dem op i kompanier og så deler. Spring dem med smadreluk. I hvert fald i Danmark. Det var meget af de her bjerge meget irriterende. Det gør ligesom, at man ikke kan få en ordentlig strikeover. Ej, jeg synes også, det er okay. Du skal bare lave dem fra nord til syd, hvis det er. Eller om fra syd til nord. I stedet for fra øst til vest. Har du overhovedet nogen idé om, hvad der er... Nå, der står nede til venstre, der står noget. Der står ved største lejse for mig. Ja, det kan jeg blive opdaget. Mathias, du kan godt se, at jeg har den der ting, hvor der viser, hvor jeg kigger hen, ikke? Nej, det har jeg ikke noget der. Nå, jo, der, ja. Brug den til at se, hvilken vej du skal dreje, sådan, så hvis jeg kigger til venstre, og jeg ikke jeg kigger ud i helt så... Du skal prøve at se, om du kan holde den i midten for mig. Altså, sådan så jeg kan kigge rundt på det hele. Så forstår du, hvad jeg mener. Ja, jeg holder her, så ser du kan... Hold den helt stille. Der er en eller anden dyrt, der bugger i luften. Du ser ham der? Ja. Fald han ned, ikke? Luke, nede ved benzinstationen. Ja. Ja. Skyd ham. Der er mand eller. Lidt til venstre. At, super duper. Han fik lige en flyvetur. Vi bliver beskudt. Hård beskydning. Vi er okay, vi er okay. Ja, det er han til gengæld ikke. Ah. Jeg lader raketter igen. Okay, så tager vi en højere om. Jeg prøver bare at holde den stille, så kan du bare skyde løs. Lige foran os, Luke. Lige foran os. Ja. Lige nu skyder han ikke. Han er... Er det ikke over med fireteam, Bravo? Jo, det er Bravo, det der. Vil jeg flytte lidt fremad? Åh, der! Han er død.
død. Og fordi jeg forsøger så at holde den så stille som muligt. Jeg synes godt nok, den er meget mærkelig at flyve. Ja, meget nemmere i multiplayer. Okay, der er nogen der. Hvis det er relativt lidt. Jamen, det er ligesom, at den bare falder i højde helt utroligt hurtigt. Nå, det kan du jo hjælpe med. Nå, lad os lige få nakket ham der. Højre arm, højre arm. Ja, jeg kan med at vende. Okay. Jeg har laserguided ud. Har du sprængt ham i smadret? Og bruger raketter på den anden, bruger raketter på den anden. Jeg vender svinet. Godt, man ikke kunne trykke A, for jeg kom til at trykke A med en fejl. Eller, man kan jo så godt trykke A, men... Fæk. Sådan der, den er nede. Stor, ja, at den ikke er funktionel. Ja. Okay, jeg har en laserguided klar igen. Men det burde ikke være nødvendigt før om noget tid. Okay, Bravo rykker nu fra Bravo, eller Alfa rykker ind. Altså Bravo rykker ind. Fuck. Jeg tager bare lige en 360 og tjekker, om der skulle være eller noget. Åh, ja. Klokken 12. Nu er det klokken 12. Og derovre? Ja, jeg ved det. Jeg bombede bare hele bygningen. Jeg fik en M39 AMR. Ja, den har jeg forstået. Jeg mangler kun SG 533. Eller jeg tager lige noget mere højde på. SG 533, kan jeg ikke huske det her spil. Og så den der G3. Det er den jeg spiller for. Den er så vild. Eller den er ikke vild, nice. Jeg vil faktisk ikke sige den er OP, men den er rigtig. Nej, den skader rimelig godt, og den skyder også nogenlunde hurtigt. Den skyder lidt langt, som en skar H, så vidt jeg husker. Ja, den skyder langt. Og der, vi har mange fjender. Okay, pas på, der er en okay, pas på. Den her, den skal ned nu. Nej, godt, vend om hurtigst muligt. Ja, jeg vil gerne lige have noget Nå, bare vend. Vi skal handle hurtigt her. Nå, klar. Okay, BMP. Jeg skød ned. Ramt, nede. Jeg skal lige have noget højde på. Hvad hedder det, Engine 1 er ramt. Vi klarer os. Jo, men jeg kan bare mærke, at når vi skal op, så går det længere tid, før den rent faktisk reagerer. Ej, for helvede, nu bliver spammet. Nej, jeg tager lige med igen. Fik bare de tre beskeder sådan lige efter hinanden. Kender du det godt, så tænker man bare, åh, det er, nu bliver spammet. Når man sådan lige får sådan tre eller fem beskeder i træk, sådan. As. Men det er egentlig ikke spam, det er bare fordi den anden glemmer, at han eller hun skal skrive mere end bare et ord. Hej. Sådan, hey. Du hej, kan du dig. Hej, mand. Hej med dig. Okay, du ser bare til, at du opdager et eller andet video. Med at skifte mellem våbne. Du ser bare til, hvis du opdager et eller andet på jorden, så skal jeg... Fantastisk musik. Okay, så er man 5-6-20-0. Nå, okay, fuck. requesting car fired out of position. Okay, jeg er deres oversætter. Total pro oversætter. 2-0 moving. BMP advancing in opposition request. Luk. Lad os ham sige dig. Okay. Jeg beskyder målet. Got it. Er der sgu et laser guide af? Ramt. Okay, nummer 2. Der er en mere. Det er nej, jeg glæder, den skal ned med flamme. Var det ikke bare en bil? Jo, det tror jeg faktisk. Nå, vend om. Nå, det er der A-gunnen er. Okay, hurtigt. Chip. Hvor bare A-gun? Okay, BMP'en skyder allerede på vores mand. Jeg skyder på BMP'en først. Det er nok, så tager jeg A-gunnen. Jeg ved ikke, om jeg skal holde lokken, men det gør jeg altså lige nu. Ja. Ja, de holdt tæt på hinanden. Du fik A-gunnen, og BMP'en blev skadet. Ja, jeg fik BMP'en kort efter. Du ved ikke, at kanonen godt kan skade dem rimelig meget, ikke? Det er faktisk, kan du huske den der gang, hvor vi startede med at spille det her spil? Der er sådan, jamen der kanonen den virker ikke, den gør simpelthen ikke, den kan ikke skade dem. Nu er det bare jeg sådan, kan skade med den, men ikke tank. Kanonen den er nærmest lige så god som laserguided. Nej, det er ikke nok, den giver den samme mængde skade, okay, som kan så. Ikke, der hvor jeg skyder ned nu, kan du så ikke lige lave en rocket strafe? Perfekto. Og så hurtigt vender om. Venstre om. Okay, så tager vi højre. Wow. Har du den. Du har den. Styr på det. Jeg havde bare forventet, at der var mere motorkraft i den. Ja, men det er også nogle gange, hvor man lige ved at miste kontrollen.
Jeg kommer også for meget om på siden. For øvrigt så er der en bil ude på vejen. Jeg skyder efter nu. Nå, der. Jeg kan slet ikke se den. Den er nede. Okay, vi har Rico på vejen. Jeg bremser lige, og så holder stille. Sådan er. Mobile A-gun, den skal beskydes. Mobile A-gun. Jeg behøver ikke. Okay, vend hurtigt om, så vi ikke flyver ud fra banen her. Jamen det gør så sikkert noget, vi kan flyve ud fra banen i hele 10 sekunder. I hele 10 sekunder, min ven? Okay, Rocket Strife her. De er færdige. Fantastisk. Vi kan bare sige, at de har lidt ondt nu. Højre om, højre om. Og så tager vi venstre. Det, jeg skal være på tværs. Okay, jeg bremser lige, og så tager vi Så siger vi... Nej, bare lige ud. Jeg kan ikke huske, ser man se lige ud, eller se for ud. Så siger lige ud, gør man? Vi er ikke mistet endnu. De bliver samlet op nu. Ja. Jeg ved bare, man siger se til venstre og se til højre. Man siger, man, når man siger til højre, så siger man til kort, og hvis man siger venstre, så siger man det langt. Det kan jeg bare huske. Jeg er totalt pro til det her. Okay, hvis de skal samles op, så laver vi også lige en hurtig landing. Det plejer jeg også at gøre. Og bare holde os i... Lad være med at lande, og bare holde os sådan lige over jorden. Hey, de har en gissel. Eller ikke en gissel, men de har en mand. Så fløjer vi væk. Kom så! Hvor satan, den flyver hurtigt, den der mand. Det var da helt sygt. Ja, den climbede altså også bare, så gav den bare alt den højde, den havde nærmest. Det er kæft, mand. Det var lige før, den her kamphelikopter ikke engang kan følge med. Ja. De er ellers lavet det samme model. Ja. Nærmest. Jamen, det var så episode 2, og mission 2, og det var fandme hyggeligt. Jeg synes, du sagde, det var fandme hyggeligt, men det er fandme heldigvis ikke. Yes, ej, det er... Tak for sidste måde, hvis I skal klare den næste episode af noget Battlefield 3 Co-op. Hej, hej.